vi klar. Du kan næsten se ned til Ugeavisen herfra. Det er helt nede i enden af gågaden. Måske lige i bygningen siden af det, vi kan se på enden. Det er jo helt vildt, altså. Jeg er i hvert fald nødt til at tage en med. Altså, det er bare hvad jeg sagde. Jeg gider simpelthen ikke ligge søvnløs over, at jeg ikke har gjort det, når man er så tæt på. Og du har det stadigvæk okay. Ja, det er godt. Vi gør det sgu. Vi gør det sgu. Nu er vi så tæt på. Det kilder bare så meget i min mave af skræk. Jeg kigger bare opad på stigen lige nu. Ej, mand. Vi er helt oppe. Vi har gjort det. Vi er helt oppe, mand. Det er altså lidt sygt, men det her det er absolut det højeste sted i byen, tror jeg. Ej, hvor det er simpelthen bare for vildt, det her.